Er I klar på at game med Jens, eller hvad? Fuck, hvor er det rettet! Det var det, for helvede! Hold det kæft, mand! Det er god stil! Så er Jens i gang! Byder på fuld gas! Jeg tror, den kører 140 der, eller et eller andet. Fuck, hvor er det rettet! Hvis du kører til den, så får du en kig. Okay, med? Det ved jeg. Nej, jeg skal fandme til at tænke. Jo, det er så får du en kniv. Det ved jeg, nej, jeg skal fandme til at tænke, vi må gå meget sur.